prøve at gå lige så stille i gang med dagens program. Kære nuværende, tidligere børn og voksne, kære nuværende og tidligere bestyrelsesmedlemmer, kære alle jer, der er med til at starte solsikker, og kære alle venner af huset, hjertelig velkommen skal I være alle sammen. Vi har glædet os helt vildt til at sige velkommen til sådan en flot mennesker i dag. Og vi har været spændt på, hvor mange der kom, og det er fantastisk at se, at vi næsten kan fylde en hel halv. Velkommen alle sammen. En slange. En slange. Nej, fordi jeg
Ja, det var så dagens absolutte højdepunkt, og så vil jeg gerne sige farvel og tak for i dag, og håber, at I nyder dagen. Ah, okay. Tak, det er lidt sidst med. Nu har vi lige så kommet i gang. Men jeg er overkommende, fordi der var noget, der er værd at vinde på faktisk. Jeg synes faktisk godt, at vi kan give en ekstra hånd. Jeg synes, vi var med. Så tog vi kaffe, og det er sådan, at op på bordet og op fællesbordet, vi kunne egentlig godt have valgt at sætte dem ud, men vi synes, at lige inden for lov til at sidde rigtig flot og solsikker kage og stå op på bordet sammen. Men det er sådan, at man finder et offer eller to til at være brugformand. Man må også løbe op alle sammen hen i kage, som hedder det ene, og det er noget, som er kaotisk, så jeg vil anbefale dem med brugformand. Børnene til gengæld, de må gå op og hente en flødebold, for der er faktisk en flødebold til børnene. Tryllekunstner. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan trylle lidt, for jeg har lavet noget sjovt sammen med jer. Er I friske på det? Ja. Yeah. Dejligt. Ved I hvad, nu hørte jeg her før, hernede i hallen, der hørte jeg, der var en hel masse børn, som var helt vildt gode til at synge. Det var noget med, de sang noget med et får, med krøllet hår. Var det nogen af jer? Ja. Yeah. Nej, hvor var I gode. Hold da op. Det må jeg nok sige. Nå. Men inden vi skal i gang, så har jeg jo sagt, at jeg hedder Gitte. Nu kan jeg godt tænke mig at høre, hvad I hedder, fordi det er lidt snyd, I ved, hvad jeg hedder, jeg ved ikke, hvad I hedder. Så vi tager en navnerunde, og vi starter lige herovre fra. Ej, Pjat, I har simpelthen så mange. Så jeg tror, vi gør det på en tryllemåde i stedet for. Vi gør det på den måde, at jeg tæller til tre, og på nu, så råber I alle sammen jeres navn op til mig. Okay? Er I med på den? Så på nu, så råber I lige så højt, I kan med jeres navn. Okay? Er I klar? 1, 2, 3, nu! Super godt. Super godt. Hold da op, der var mange flotte navne. Samuel var en af dem. Ja. Der var mange. Jeg har hørt jeres navne, og hvis I kommer herop og skal hjælpe mig senere, skal jeg nok spørge igen, bare for at være sikker på, at I stadig kan huske, hvad I hedder. Bare I kan huske, at jeg hedder Gitte. Og så er der én ting mere, vi skal, inden jeg skal trylle. Men vi skal se noget trylleri nu. Men det er ikke mig, der skal trylle. Jeg har taget nogle venner med, der gerne vil trylle for jer. Er det okay med jer? Ja. Mine venner, det er min hvide kanin herovre. Og min sorte kanin herovre, de har lovet at trylle for jer. Nu skal I bare se. Hvis jeg siger kokos, kokos, flødeboller med kokos, så er den sorte kanin kommet herover, og den hvide kanin er kommet herover. Er det ikke flot? Giv dem en stor hånd. Nej. Hvorfor klarer du ikke særlig højt? Nej, det kan jeg da godt forstå, hvorfor I ikke gør. De har jo ikke byttet plads. Det er da et spor af trylleri, så behøver man ikke klappe af dem. Hvis ikke de har byttet plads, så skal man ikke klappe. Det var for flot, fint. De havde lovet mig. Du havde lovet, at jeg skulle bytte plads med mig. Hva? Nå, okay. Altså, nu skal I bare høre. Det er fordi, de fortæller mig lige, at jeg havde glemt en ting. Jeg havde glemt, at jeg skulle se, om der var nogle dygtige børn, der kunne løfte deres hånd. Og som kunne hjælpe mig med at sige trylleformularen. Fordi ellers altså kan de sende ikke kaninerne. Så vi skal lige prøve at se. Hvis I løfter jeres hånd. Og vi så sammen siger hokus pokus, flødeboller med kokos. Så havde de byttet plads, det var godt. Så er vi klar til at have dem til at bytte plads tilbage igen. I vil ikke se, at de har byttet plads, vel? Jo. Jo, du vil gerne se det. Hvor mange vil gerne se det? Så er det ud. Nej,
kat, I skal selvfølgelig også se. Den sorte kanin, den kom herover. Og den hvide kanin, den kom herover. Og nu skal vi prøve at se, om de kan bytte om igen. Jeg ved godt det. Og for at vi kan det, så skal man sige trylleformularen lige så højt, man overhovedet kan. Og så når man er færdig med det, så skal man lige lave sådan en blu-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 
Hokus! Flødeboller med kokos! Og så var der lige en lille... Godt. Så skulle den hvide kanin gerne have kommet herover igen. Og den sorte kanin kom herover. Giv dem lige en stor hånd. Hvad siger du? Ej, du skal blive siddende, Vi ved det godt. Hvad ved I godt? I vil se bagsiden? Ja. Nej. Jo, jeg går. Nej, du skal blive siddende. Du kan se bagsiden også. At min bagside den ser sådan her ud. Den er ikke fin. Jo, men du skal se kaninens bagside. I vil se kaninens bagside. Okay, den her kanin, den er gul bagpå. Og den her kanin, den er rød bagpå. Så giv dem lige en stor hånd. Super. Det næste vi skal, det er at vi skal have fat i min pung. Min fine blå pung med gule stjerner på. Den er ikke rigtig fin. Jo, nogen siger nej, nogen siger, det er også okay, hvis ikke man kan lide den, men der er i hvert fald nogen, der synes, det er rigtig flot. Det kræver lidt fantasi for, at man kan se den. Faktisk så er det sådan, at man helst skal have et 12 slik om året, før man kan se den her. Så hvis man kan se den, så er det fordi, man har fået masser af slik. Hvis ikke så godt man kan se den, så skal vi tage den. Hvis ikke man kan se den, så skal vi hjem til mor og far og sige, at jeg skal have noget mere slik. Okay? Men det er jeg så glad for min pung, og det er jeg af to grunde. Den ene, fordi jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Tre grunde er det faktisk, jeg synes, den er fin. Den anden grund er, at jeg har fået den af min bedstemor. Hvor mange herinde kan godt lide at få gaver af deres bedstemor? Mange! Ja, du kan lide alle gaver, det tænkte jeg nok. Jeg har fået den her af min bedstemor, og derfor er jeg bare så glad for den. Og den sidste grund til, at jeg er glad for den, kunne du godt tænke dig at vide, hvad det var? Ja. Ja, den sidste grund til, at jeg er så glad for den, det er fordi, hvis man åbner den, så kan man tage røde bolde ud af den. Og den kan man bruge til at trylle med. Og skal jeg lige have trukket ærmerne op her, så skal jeg bruge en tryllestav. Og hvis man så tager bolden herover og man lige siger hokus pokus, og så lige, så kan tryllestaven sin grydeske. Så er det. Så har du. Hold op. Nå, vi prøver uden tryllestav. Prøv lige uden tryllestav en gang. Bolden. Det måske godt være en klovnenæse, er det ikke rigtigt? Ja, det er det, må jeg være. Det er godt. En klovnenæse eller en bold. Bolden herover. Puster lige en gang. Kunne du ikke tage puste os? Rigtig godt. Hvad hedder du? Naomi. Du skal se her, Naomi. Fordi du pustede så flot, så forsvandt bolden helt. Og ved du hvad? Jeg ved ikke, om I er klar over det, men heroppe, nu går I jo i børnehave. Men når I kommer i skole, så skal I huske, når man kommer herover i 8. klasse, så er der et hemmeligt rum, hvis man mangler noget. Det kan være en heldig nogen børnehave ting, hvis du har. Der er så et hemmeligt rum. Så skal lige lyne ned. Så kan godt være, man skal have en voksen til det. Man sidder godt nok lidt højt. Så kan man stikke hånden ind, og så kan man finde alle de ting, man går og mangler. For eksempel røde bolde. Ja. Nu skal vi have en rød bold mere. En rød bold, to røde bolde. Så tager vi den her røde bold og putter over til den der røde bold. Så skal jeg høre, hvor mange røde bolde har jeg i den her hånd. I må gerne bare råbe det højt. Hvad tror I, der er den her? 2, 10. Andre bud? 1. Ingen, hørte jeg også nogen sige. Dem, der sagde ingen, det var dem, der var mest tæt på. Og der var slet ikke nogen. Hvad så med den anden hånd? Hvor mange røde bolde tror I, har den? 2. 3. Ingen. 1. Så ingen, 1, 2 og 3. Så er spørgsmålet, hvem der har ret. Jeg er lidt i tvivl, fordi er det dem, der sagde 1, eller dem, der sagde ingen? For jeg har ikke nogen røde bolde. Jeg har kun en rød terning. Super godt. Nej, for jeg er ikke... Så lad os prøve at
fint ærlig. Og så har jeg sagt, det er jo dejligt at komme herover her og få lidt fred og hovedet. Og det var altså ikke fred for børn og personale, men det var for håndværker. Så det kan lige til, stedet med håndværker i dag. Så en opsummering, vi kan bare sige, tjek til det gode naboskab. Jeg er helt sikker på, at vi også i fremtiden vil tilbyde for hjælp til hinanden. Vi er gensidigt afhængige af hinanden. Vi er vedkommende fællesskabende, og vi fortæller hinanden om vores byggeplaner. Det tror jeg, vi vil gøre også i fremtiden. Jeg er meget glad for, at vi kan hjælpe hinanden også med at forme og danne det mest værdifulde, vi har, det vores børn, næste generation. I det kort, jeg har skrevet til jer herovre, der er skrevet et bibelvers, som minder os om, at den kæmpe store vision, vi har, også nemlig at være med til at fortælle Guds underfulde gerninger til kommende generationer. Så det er et fælles opgave, vi har. Så stort tillykke med jeres 10 års jubilæum. Tak for det. Og også tjek herfra til det gode naboskab. Altså, jeg håber, at jeg stadig må komme over og få en kop kaffe en gang imellem, også selvom det er nemlig for at bruge den, men bare for det gode naboskab. Ja, så er vi nået der til, hvor der er en tilbage på listen. Så hvis det er sådan, at man gerne vil tage ordet, det kan foregå på mange måder. Det kan også være, at man synes, at der er en eller anden, som burde sige noget, hvis man har sådan nogle, ting. Så er det ved at være sidste udkald nu, fordi den sidste her med i ordet, det er en af skolen. Stor tusind tillykke, gange tillykke med i dag, vil jeg sige til alle jeres forældre. Tillykke til alle jeres forældre, fordi I har valgt den her børnehave i vuggestue. Jeg håber, I ved, hvad det er for godt sted, I er kommet til. For nogle år siden, så var det sådan, at forældre som sagde til mig, ved I 100% hvor børnene de er henne? Og det mente jeg nok, det er faktisk rimelig godt styr på vores legeplads. Og der var også nogle bestyrelser, som sagde, at jeg oplevede lige bare med, at så vidste I præcis, hvor min søn var henne, så tænkte jeg, vi laver en lille udflugt. Så tog jeg sådan en bestyrelse og personale med til en kommunal institution, hvor der er omkring 120 børn i hverdagen. Institutionen var top, det var en aften, men da vi gik rundt og så, hvor kæmpe stor den var, og hvor stor legeplads var, så var der nogen, der sagde noget bagefter. Så synes jeg faktisk, det er lidt en fantastisk ting, at man kan komme ind i børnehaven og støtte. Så ved alle medarbejderne, hvor ens barn cirka er henne. Det er faktisk lidt af en gave. Først en gave at komme ind i stedet, hvor folk kigger på en og siger ens navn. Eller smiler, og man bliver mødt, og ikke bliver overset, når man kommer ind i døren. Jeg håber, I sætter pris på det. Så vil jeg sige til alle jer, som har været frivillige, alle I forældre, der har lagt, jeg ved ikke, hvor mange kræfter og timer og maskiner og værktøj til at bygge og lave op hen over de her 10 år. Det er et fantastisk stykke arbejde, I har gjort. Vi har virkelig været med til at løfte det her. Og vi har svaret mange tusind kroner, millioner kroner, hvad som kan jeg næsten se på finansfolkene heroppe. Det har været et stort gave for stedet, det I har gjort. Og lad os sige fantastisk tusind tak til alle jer, som har bedt for det her sted. Jeg ved især, at jer, som sidder i Søndekreds, har haft stort hjerte for det her sted. Og jeg tænker også på jer forældre, jeg håber, at I sætter pris på, at det her sted, det må være et sted, hvor man kunne stå fast på grundværdier, og de tager fast på det, og det må kunne ses i hverdagen. Hermed, så at det må også kunne ses om 10 år, at det er faktisk sådan her, man gerne vil på det her sted. Så vil jeg sige stort tillykke til alle jer medarbejdere. I ved godt, at I har et kæmpe stort plads med hjerte, og nu bliver hun lidt rømt herovre. Jeg savner helt færdigt, og I ved godt. Det er det bedste sted, hvor jorden har arbejdet. Det kan jeg jo love jer. Pas godt på hinanden. Så stort tillykke til jer alle sammen. Tusind tak for samarbejdet til alle jer, jeg har sammen med. Også for styrelsen. I har lært mig rigtig meget. Pas på, Tina!
Ja.